Så kom der noget alvorligt på. Shit, den er stor, mand. Oh. Holy fuck, det er en kæmpe stor farvet fisk. Så den skal selvfølgelig ud igen. Men jeg skal lige have lov at hilse på den. Kæft, den er stor. Jeg er lige her færdig tangen her. Ej, det er den største fisk, jeg har fanget nogensinde, tror jeg. Nej, det er det godt nok ikke. Den er over 60. Det er måske den tungeste, jeg har fanget. Shit, den er stor. Skal du have lov at svømme igen? Ja. Jeg skal helst ikke grænse for meget på dig. Også fordi du er ulækker. De er så slime, siger jeg. Jeg har svømt her med dig. Hold kæft, en fisk.